Jo, er vi i gang. den er der. Ja, sådan. Den Højer. kører bare. Højer Idrætsforening. Højer Idrætsklub har lavet ølsmagning. Vi laver, ja, det laver vi Ølsmagning i også. idrætshallen. Ja, og vi laver familieidræt, er vi begyndt på også. Og vi laver cykelorienteringsløb for familien. Vi laver juledekorationer. Og vi prøver på at få andre ind i foreningen, som ikke lige dyrker sport. Og så har jeg været rundt til formarkedet. Ja, altså formarkedet. Og det er små opgaver ud. Der, hvor vi ved, der kommer folk. Ja. Og vi har fået mange folk. Det har vi. Nye folk til. Ja. Det har været godt. Det kan anbefales. Ja. Tak skal du have. Højer Idrætsforening har lavet brugerundersøgelser i stedet for at lave idédage og møder. Og så har de brugt det som udgangspunkt. Vi skal have været enige om, hvad kerneopgaven er. Altså, jeg er ikke færdig med at tænke. Nej, vi skal være enige om, hvad kerneopgaven er. Ja. Og vi skal have et fælles projekt. Ja. Og det skal kommunikeres ud. Det skal være enige om. Ja. Hvad er kerneopgaven for MIK? Men det er bare det er svært at sætte. Hvis vi ikke er enige om, når projektet søsættes, ikke, så er det svært at få andre med på de kan sagtens komme med idéer, men hvis vi ikke er enige om, hvad det er, kerneopgaven er, så kan vi ikke få andre med. Nej. Paul og Berit på workshop i Vejen Idrætscenter. Vi er enige om, at vi skal kende vores kerneopgave. Hvis vi trækker på samme hammel i vores idrætsforening, så når vi meget længere. Vi skal være enige om, hvor vi skal hen.